Jeg vil bevise en af logaritmeregnereglerne. Og det er den, jeg har kaldt nummer 3 her, som siger, at logaritmen til en potens er lig med eksponenten gange logaritmen til grundtallet. Og her forudsætter vi, at grundtallet a er et positivt tal, mens x eksponenten kan være et vilkårligt tal. Ja. Undervejs får jeg brug for nogle regler, og dem vil jeg lige gennemgå først. Regel i, den siger, at 10 opløftet i logaritmen til a er lige med a. Og det hænger på, at logaritmen er den inverse funktion til 10 opløftet i. Så hvis man derfor først tager logaritmen til et tal, og derefter opløfter, siger 10 opløftet i det tal, jamen så får vi bare a. Den anden regel, dobbelt i her, det er for så vidt, det minder mig om den første, der er rækkefølgen bare byttet om. Hvis vi starter med at sige 10 opløftet i et tal a, og så tager logaritmen til det tal, ja, så havner vi igen ved a. Så reglerne i og dobbelt i, de hænger altså på, de stammer fra, at logaritmen er den inverse funktion til 10 opløftet i. Og den sidste regel, vi får brug for, det er en af potensregnereglerne, og den siger, at hvis en potens a i mte bliver opløftet til en ny potens n, ja, så kan vi omskrive det til en potens, hvor eksponenten er produktet af de to eksponenter her. Ikke? Ja, så er vi klar. Og beviset, det er en række omskrivninger. Så jeg starter med venstre side af min identitet, som jeg vil vise, altså logaritmen til a i x'te. Så laver jeg en række omskrivninger og ender med højre side i det, jeg gerne vil vise. Så den første omskrivning, ja, der bruger jeg regel nummer i her. Jeg omskriver nemlig det a herinde ved hjælp af regel i. Så i stedet for a skriver jeg 10 opløftet i logaritmen til a. Og det skal jo så opløftes til potensen x. Næste omskrivning, ja, der bruger jeg potensregnereglen herover, som jo siger, at hvis man har en potens, der så igen bliver opløftet til en ny potens, ja, så kan jeg omskrive det på den her måde. Så jeg kan altså gange det x, den eksponent x her med eksponenten log a. Det er det, jeg har gjort her. X gange log a. Så står der altså logaritmen til 10 opløftet i x gange log a. Og endelig det sidste skridt, ja, der udnytter jeg regel dobbelt i her, at hvis jeg har logaritmen til 10 opløftet i et eller andet, a for eksempel, ja, så giver det a. Og her har jeg jo logaritmen til 10 opløftet i x gange log a. Så derfor så kan det her, hele det her udtryk, det kan omskrives til bare x gange log a. Her der er reglen formuleret bare med et a. Der er det jo logaritmen til 10 i a, der kan omskrives til a. Så det er altså det, der står heroppe i eksponenten, som skal stå på den anden side af lighedstegnet. Så det er x gange log a, der kommer herned. Og så er jeg færdig. Nu har jeg omskrevet logaritmen til a i x'te til x gange log a. Og det var jo det, jeg gerne ville vise.